Godmorgen. Og i dag, den 1. marts, torsdag den 1. marts, skal vi tale lidt om Galaterbrevet kapitel 2. Og i Galaterbrevet kapitel 2, fra vers 11 til 21, der hører vi om Paulus og Peter, som ikke var helt enige om, hvordan de skulle forkynde. Peter havde forkyndt evangeliet i Antiochia på baggrund af, at det er loven, som giver frelse. Og det havde Paulus hørt, og så begyndte Paulus at sætte ham i rette. Og forklarede Peter, at vi har jo altså begge to givet afkald på loven. Vi ved jo godt, at det ikke er loven, som frelser, men nåden. For det liv, jeg nu lever i Kristus, det lever jeg i troen på Guds søn. I troen på hans søn, den almægtige, som har frelst os af nåde. Amen. Jeg lovede, at jeg ville prøve at lave evangelieudlægningen på 1 minut. Men nu er det jo ikke sådan, at vi strengt taget skal kun have 1 minut til det her program. Men det er et forsøg, hvor jeg vil prøve at fremdrage eksemplet, og så hvad essensen er i den tekst, vi gennemgår. I dag var det her fra Galaterbrevet kapitel 2, vers 11 til 21. Og jeg håber selvfølgelig, I selv læser med i bibellæseplanen fra Bibelselskabet. I morgen fredag skal vi gennemgå Galaterbrevet kapitel 3, vers 1 til 14. Og når vi således følger det her i cirka 4 år, så har vi læst hele Bibelen igennem på det gamle og Nye Testamentet. Og jeg vil gerne hjælpe på vej, så sandt jeg der kan bruge min uddannelse som teolog og erfaren præst og livserfaren med så meget andet, som for eksempel ejendomsmaler gennem 20 år, og kendskab til familieforhold med kone og dejlige børn og 5 børnebørn. Så er det noget, så hæng på her. Jeg står til rådighed. Ha' en rigtig god dag. Guds kærlighed og nåde og fred være med jer. Amen.